Gabriel Iffe Lundberg, den første dansker nogensinde på banen i verdens bedste basketballliga. Hey drenge, jeg håber I har det godt. Jeg vil bare lige sende en kort videohilsen til jer og alle andre medlemmer i Vildbjerg Bulldogs Basketballklub. Jeg håber I har det godt først og fremmest. Derudover så håber jeg, at I nyder at spille bold, lige så vel som jeg stadigvæk gør, trods for at jeg er 26 år inde i min karriere nu. Det er vildt så hurtigt det kan gå, men når man har det så sjovt som jeg har haft det, så tænker man ikke rigtig over det. Jeg håber I kommer til at have en lige så lang rejse. Jeg håber I kommer til at sætte standarden højt for jer selv, for jeres venner. Jeg håber jeg først og vigtigst af alt, at I drømmer. I drømmer stort. Gå efter det, arbejde hårdt for det, så skal I nok komme i hvert fald tæt på. Det lover jeg. Så bare bliv ved med at give den gas. Held og lykke med sæsonen, og så ses vi lige pludselig.